Det er Malene fra Kreahjørnet. Jeg har lavet den her lampe af plastikskeer. Er der flere af jer, der har spurgt, om jeg vil vise jer, hvordan jeg gør. Så det prøver vi nu. Man har som start en plastikflaske, som skal skæres af. Så der bruger jeg en hobbykniv. Derefter putter jeg isoleringstape rundt om bunden på flasken, som jeg skal bruge til lampen. Så har jeg valgt at finde nogle plastikskeer i farve denne her gang, for at prøve noget andet. Og de er ret hårde, så derfor har jeg valgt at bruge en bidetang til at få hovederne af skeen af. Til sidst så skal vi jo have monteret lampen med ledning og en fatning og et stik, så vi kan få lys i lampen selvfølgelig. Til at få plastikskeerne sat på vores flaske, der bruger jeg limpistol. Og de fleste, der har lavet lampen på nettet, har kun brugt limpistol. Jeg har altså også brugt superlim, hvilket kan være ret krast at sidde med. Så jeg kunne godt tænke mig at forsøge kun at bruge limpistolen den her gang. Nu skal vi til at klippe alle skeerne af. Og jeg har lige lavet en, så jeg kan vise, at der er blevet klippet bunden af her, håndtaget. Og det behøver ikke at være super præcist, hvor langt op man gør. Nogle bruger meget af selve stilken her, og det har jeg valgt ikke at gøre. Så nu skal der klippes skeer. Så har jeg klippet alle skeerne af. Jeg har valgt at gemme bunden på dem, fordi jeg synes faktisk, de smadrer fine, og tænker, at det må vi kunne finde på noget at lave med senere. Så nu må vi se. Nu skal flasken klippes, eller skæres, i den længde, man gerne vil have lampen. Jeg plejer at skære der, hvor etiketten har været. Og det behøver ikke at være super præcist egentlig, fordi du dækker bunden eller kanten af med skeerne. Så det skal vi i gang med nu. Det er den her del, der skal bruges til at lave en lampe med. Der skal bores hul her i til ledningen, hvilket min kæreste han vil vise, for det kan jeg ikke finde ud af. Men det gør han her, når jeg lige har monteret isoleringstape rundt om. Så man tager sin isoleringstape, og jeg plejer lige at lade den gå sådan ud over kanten, fordi igen, skeerne kommer til at dække. Og så er det ellers bare at køre rundt. Og nu havde jeg selvfølgelig brugt noget af den her før, så jeg skal lige have skiftet en rulle. Så er fundamentet til lampen klar til at få boret hul i bunden, så vi kan komme i gang med at lime. Grunden til at vi borer hullet først er fordi, at
det godt kan være lidt voldsomt at sidde med lampen i hånden, når man skal bore, så for ikke at ødelægge det, man lige sidder og lavet, så gør vi det. Hej, det er Daniel fra Kreahjørnet, og jeg er Malenes kæreste. Og hun har spurgt mig, om jeg ikke har lyst til at være med i det her projekt, for lige at hjælpe hende med at bore i bunden her. Og jeg vil gøre det med de her 3 bor, som jeg har fundet frem, som er forskellige størrelser. Og det er af den grund, at det kan være svært at komme igennem den hårde nederste del af plastikken hernede under. Med bare det store bord, så glider den rundt. Så jeg starter med et meget lille bord, og så går jeg meget langsomt op for til sidst at ende med et bord, der svarer til den ledning, vi har. Så det vil jeg lige gøre. Så tager jeg start med det mindste her. Og lige gå igennem. Sådan. Og det næste. Og det største bord svarer så til størrelsen på den ledning, der skal igennem. I det her tilfælde er den cirka 7,5 mm. Og det skal man selvfølgelig bare passe meget på, fordi den kan godt byde. Sådan der. Så lige fjerne det værste af smuldret, og så har man et fint hul til en ledning. Og så skal jeg give den her tilbage til Malene, så hun kan starte med at sætte de her fine skeer på. Nu skal vi i gang med at lime, og jeg har jo sagt, at jeg kun vil bruge limpistol denne her gang, men for en sikkerheds skyld, så har jeg min ven Superlimen klar her. Vi starter nedefra på lampen og bygger op i lag. Så vi tager lim fra limpistolen og giver den en ordentlig dut. Og så finder man ud af, hvor langt man gerne vil have skeen går ned over. Jeg kunne godt tænke mig, at den fik en flot runding, så derfor vælger jeg, at den skal gå en del nedover. Man kan også vælge at starte højere oppe, og det vil jo så betyde, at skeen den vil være mindre ud over kanten. Det var den første. Man skal have lidt tålmodighed. Limen den tørrer altså ikke med det samme. Det er kun Superlimen, som er møghamrende giftig, der gør det. Så tager du og lægger den side om side. Og husk at tjekke længden for neden, om de sådan matcher nogenlunde. Nu er det jo hjemmelavet, så det betyder jo ikke så meget, at man kan se, at den også er hjemmelavet. Hvis den glider lidt for en, så kan man godt lige gå ind og give den lidt ekstra lim, så man lige får den holdt. Der hvor jeg har brugt Superlim før, kan jeg lige vise en enkelt med. Det er imellem skeerne. Ja, se, det er så meget super, at den faktisk har limet sig sammen. Der har jeg faktisk lagt lige her mellem de 2 skeer, har jeg lige dryppet et lille dryp. Den er måske ved at være tom. Superlim er min bedste ven herhjemme, så ja, det er det vist. Så prøver vi lige en ny her. Men det er meget flydende, så vær forsigtig. Så lægger jeg den bare lige i kanten, så de lige bliver bundet til hinanden. Fordi så limer de sig sammen, selvom at det ikke virker til, at de egentlig gør det. Men lige pludselig så binder den, og så er der lidt mere sådan stabilitet over skierne.
Men jeg kan se, at nu er limen ved at være tør heroppe, så lang tid går der dog ikke. Så lad os prøve uden denne her satan. Så er det faktisk bare at fortsætte. Nu er første lag lagt, og vi skal i gang med andet lag nu, som så gør, at vi skal lægge i trekanten her de næste skeer. Og der kan man selv vælge, hvor langt ned man vil have. Jo længere mellemrum, jo mindre skeer bliver der brugt til lampen. Men jo mindre mellemrum, jo flere skeer skal du selvfølgelig bruge. Jeg vælger at tage den lidt henover her, så der ikke er alt for mange skeer, der bliver brugt. Jeg har erfaret med de store skeer her, at det betyder altså lidt, om der er for meget, der sådan buer op her. Så jeg vælger lige at klippe det værste af med bidtangen, og det flyver rundt i hele lokalet, når jeg gør det. Og kan godt være sådan lidt stramt. Ja, der blev min kæreste skudt ned. Så det gør jeg sådan lidt løbende nu her. Pas lige på, ikke? Nu er vi ved at skulle afslutte lampen, så nu kommer den til at bøje lidt mere op i bladene, som I kan se fra siden. Der kan man jo være kreativ og finde ud af, hvordan man gerne vil have afsluttet sin lampe. Jeg plejer at lave den sådan lidt luftig heroppe for enden. Men det er jo, hvordan man godt kunne tænke sig, at lampen så ud. Der må man lige finde ud af, hvordan og hvorledes man vil have det. Jeg har lavet denne her, hvor man kan se, at jeg har valgt at lave lidt mere sådan stridt på den øverst, for at få lidt mere liv i lukningen. Man kan sikkert også undlade de øverste blade her, og så bare lade den være plastikflaske der, fordi at de her lamper vil jo formentlig hænge over i hjørnet, og du vil jo ikke komme til at kigge ned på toppen her. Så der skal man nok finde ud af med sig selv, hvordan man gerne vil have, at lampen den bliver til at ende med. Men vi fortsætter. Så er lampen færdig faktisk. Jeg har afsluttet med de 4 øverste blade her. Og har nu fundet ud af, at det kan godt lade sig gøre uden superlim, hvilket jo er rigtig dejligt. Jeg havde 50 skeer, da jeg startede, og jeg har 6 tilbage. Så en 44 skeer kommer der i hvert fald til at gå. Nu skal der monteres ledning på en fatning, og det er jo min kæreste, der står for det tekniske arbejde der. Og det er faktisk det sidste, og så glæder jeg mig til at se, hvordan den lyser, fordi det er jo også første gang, jeg har lavet denne her med farvede skeer. Og jeg håber, det går rigtig godt, fordi jeg har også købt blå og grønne og lilla skeer, så det er lidt spændende. Ja, så overtager jeg lige igen, fordi nu skal vi jo have ledningen og fatningen her og stikket sat sammen. Så det vil jeg lige gøre, og så vil jeg lige tage kameraet ned, så I kan se med, hvordan det bliver gjort. Det man gør, når man skal sætte stikket sammen, det er, at man har stikket her. Det er kassen, den sidder i. Top på. Og ud kommer de her strømførende stik, som der skal ind i selve stikkontakten. Og de er her. Og jeg har strippet ledningen her for isolering, og har selvfølgelig strippet
enderne af de her 2 ledninger og ført dem ind i her. Så inde i her, der er der selvfølgelig ikke ledning rundt om, men jeg har sørget for, at der er noget her. Så sådan der ser det ud. Og den skal så ned i denne her kasse, sådan her, og rundt her, og sidde sådan der. Og så skal den ellers bare skrues fast med den her holder, som gør, at ledningen her, sådan der henover der, som selvfølgelig trykker ledningen ned og gør, at hvis der bliver trukket hernede i ledningen, så kan ledningen ikke komme ud og kommer ikke til at trække i selve de strømførende ledninger også. Så den vil jeg lige sætte på. Ja, det næste der så skal, nu har vi så sat denne her på og skruet den sammen. Det næste der så skal er, at man tager den anden ende, som man også har strippet, og der kan I se, at jeg har fjernet isoleringen rundt om kobberet, og det er at simpelthen komme det igennem lampen, så vi kan få fatning ud på den anden side. Så her har vi selve skærmen, kan man sige, som der lige er blevet færdig. Og sådan der. Selvfølgelig lige være forsigtigt. Og så har vi altså alle fatninger er selvfølgelig forskellige, men den her den fungerer ved den her kommer herind, sådan der, og så skruer man pæren i her, og så sidder på den anden side sidder der sådan en her, hvor ledningen kommer ud af. Så ledningen kommer ind i her først, så vi bliver blokeret, sådan der, og så er det ellers bare at sætte ledningerne ind i de her huller, og så sætte det hele sammen. Så blev lampen færdig og samlet og tændt også. Her er det færdige resultat. Det man kan se nu med skeerne her, der er gennemsigtige, det er de jo ikke på de hvide skeer. Der kan man jo så se isoleringstapen indenunder, og det er jo selvfølgelig en smagssag, om man har lyst til det. Som sagt er det også min første gang med at lave den her slags. Med de her gennemsigtige skeer og også de store skeer, som jeg er egentlig meget godt tilfreds. Jeg synes, den er fin og sjov. Og en flot farve, og den giver et rigtig hyggeligt lys. Så god fornøjelse. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi ellers kunne finde på at lave af spændende kreative projekter her hjemme i vores hyggehjørne, hobbyrum, så må I meget gerne smide en besked nedenunder, eller en kommentar nedenunder. Og I må også gerne kommentere på det her projekt med denne her lampe, vi har haft gang i dag. Det kunne være, at I havde nogle gode løsninger, eller nogle andre måder at gøre tingene på, så vi alle sammen kan lære lidt af det.